Hej og velkommen til Dus med din PC. Jeg hedder Mads, og det her det er min mor Anne-Marie. Og sidste gang der kiggede vi jo lidt på det her med at handle på nettet. Vi så, hvordan man bestilte rejser. Den her gang der skal vi prøve at kigge på sådan noget med filer og mapper. Og det bliver måske lidt teknisk, men vi prøver at holde det på et meget lavt niveau. Det lyder betryggende. Og noget af det, vi skal prøve i dag, det er at tage sådan et her, et kamera. Og det kunne være, at vi havde været på en af de her rejser, vi bestilte sidste gang, og havde taget nogle billeder, og så prøve at få dem puttet ind på den her. Det har jeg altid gerne ville kunne. Ja, så det. Og jeg har jo også prøvet at vise dig den nogle gange, men nu tager vi det en gang til. Vi tager den lige en gang til. Så det første, vi skal, det er jo egentlig, at vi skal have kortet ud af den her. Der sidder jo sådan en lille hukommelseskort indeni. Ja. Et SD-kort hedder det typisk. De fås i forskellige versioner. Et almindeligt SD-kort, det er sådan det mest almindelige, og det kan vi se, hvordan det ser ud lige om lidt. Men det kan man faktisk putte ind i siden her, det får du lov til lige om lidt. Har man en anden type kort, der ikke passer i, så kan man som regel få en ledning, som man kan sætte fra et sted. I det her tilfælde er det vist hernede i hjørnet, tror jeg. Ja. Og så over i stikket herover, så forbinder man simpelthen kameraet med en ledning. Ja. Men i det her tilfælde, der vil vi egentlig bare åbne kameraet og tage det lille kort ud, der sidder her. Ja. Så hvis du vil prøve at putte det ind i, ned i bunden af computeren der. Der sidder sådan en lille revne. Det går ikke særlig godt. Nej, det kan godt være lidt svært lige at se, hvor det skal sidde henne. Der, sådan der. Så er der jo nogle forskellige moduler på computeren, og vi har jo kigget lidt før på e-mail og andet, hvor man også kan modtage filer. Ja. Den her gang, der ligger filerne jo. Altså et billede er jo en fil. Ja. Det kommer vi også lidt ind på om lidt, hvad det er for noget. De ligger på det der kort. Så hvis du prøver at køre lidt frem på den der, så ligger der noget her, der hedder filhåndtering. Ja. Altså et sted, hvor vi kan håndtere og arbejde med de her filer. Ja. Og hvis nu prøver jeg lige at trykke på den en gang. Der kan vi sige, for at vi ligesom kan forstå, hvad det er, filer og mapper og sådan noget er, så er der en lille forklaring her. Men i korte træk, så et billede for eksempel er en fil. Et dokument er en fil. Hvis man har et regneark, er det en fil. Hvis man har en lille videoklip, så er det også en fil. Hvis man har et stykke musik, kan det også være en fil. Og sådan findes der et hav af forskellige filtyper, hvor dem, vi har nævnt her, det er de mest almindelige. Og de er også puttet ind i nogle kategorier her, eller nogle placeringer, som vi kalder det. Der er en placering, der hedder billeder, der er en, der hedder dokumenter. Så er der en placering, der hedder musik, og en, der hedder videoer. Ja. Og så er der også dukket en op her, der hedder USB. Og det, var den, og det er den, vi lige har puttet i der. Så hvis vi kan prøve at se, hvis vi tager den ud her, se, så forsvinder den. Og så prøver vi at putte den i igen. Nu skal jeg lige ramme der. Dut, så skal vi se, så skulle den gerne komme frem igen. Og de her placeringer, nu kom den frem igen. Ja. De her placeringer, dem kan vi så åbne. Ja. Og som udgangspunkt, når du modtager sådan en Duka-PC som den her, så kan man trykke på, nu kan du prøve at trykke på den, der hedder billeder. Der kan du se, der ligger der noget, der hedder billeder standard. Det er det, man kalder rødmappen, som man selv kan gemme i. Og så har vi lagt en mappe med. Og det her, det er en mappe, den gule her. Ja. Det er lidt ligesom en kasse. Ja. Eller et arkivskab, eller hvad man skal sige, hvor man kan putte sine filer ned i. Så dem kan man jo oprette nogle forskellige af, og putte tingene ned, så man ligesom kan samle sine ting i sådan en mappe. Ja. Og det er det, vi skal prøve med billederne om lidt. Og kalde det lidt forskelligt. Men der er en, der hedder billedeeksempler, hvor jeg trykker på den en gang. Så jeg kan sige, der er nogle billeder allerede, som følger med computeren. Ja. Og på samme måde er der, hvis man lukker ved at trykke på billeder igen, og åbner for eksempel musik, så er der også en, der hedder musikeksempler. Ja. Og der ligger også nogle eksempler på noget musik, som man kan gå ind og lytte til. Men lad os nu prøve at tage udgangspunkt i de billeder, der ligger på SD-kortet her. Ja. Og lad os nu sige, at det er nogle feriebilleder, vi har taget på den her ferie, vi bestilte sidste gang. Så prøv at trykke på den, der hedder USB der. Så kommer der nogle mapper igen frem, og det er de mapper, der ligger på kameraet. Ja. Og hvis du lige prøver at trykke på den der mappe, der hedder 128 eller andet, så kan vi se, der kommer en hel masse forskellige billeder frem af forskellige slags. Og det er de billeder, vi så har taget med kameraet. Ja. Og hvis du nu gerne vil se et af de her billeder, så kan du prøve at trykke på selve billedet. Jeg kigger her. Så kan du se, der er et lille E'eren. Ja. Der kan man så vælge at starte Dia Show, så står det at køre. Prøv at se, at køre det. Så, så går der 5 sekunder, og så skifter det automatisk videre til det næste billede. Ja. Så skifter det der. Man kan også vælge at bruge pilene her til at trykke næste. Og endelig har man taget et billede, hvor det vender forkert, jamen, så kan man også rotere det, så det vender rigtigt. Men nu ligger billederne jo stadigvæk på kortet, og vi vil godt have dem over på
selve computeren at ligge. Ja. Så vi kan slette dem fra kortet af, og så bruge kortet til at putte i kameraet og tage nogle nye billeder. Flere billeder. Ja. Ja. Så hvis vi lige hopper tilbage en gang, så prøver at trykke på gå tilbage der. Så det vi skal nu, det er, at vi skal have valgt de her billeder, ja, og have sagt til computeren, hvor vi vil have dem flyttet hen. Og givet nu kan, dem et navn. Eller? Og givet dem et navn, det kan vi, ja, også gøre. Nu kan vi enten vælge dem alle sammen. Der er en, der hedder vælg alle filer her. Ja. Men vi kan også sige, at det er kun nogle af dem, vi vil lægge ind. Det er bare nogle af dem, ja. Ja, men lad os prøve at sige, at det er nogle af dem. Lad os nu sige, at det er alle dem med dyr på, for eksempel. Så, ja, hvis du prøver at trykke vælg på alle dem, hvor, ja, der er et dyr. Der, nu åbner du billedet, fordi du trykkede, nå, på billedet. Jeg tror, det var E'eren. Så hvis du, nej, hvis du tager briller på, ja, det er bare et godt sted at starte. Så lige prøv at trykke på tilbage. Ja. Sådan. Se, der er en hund. Hvis du vælger den på vælg-knappen, se, så får den et flueben. Nu er den valgt. Ja. Så prøver du at vælge den næste hund. Og E'erne. Nå, det var hoppet der. Og der er også et E'eren. Ja. Og der er også en hund. Og der er en hund. Og der er en hund. Nu kan jeg godt se. Ja, lad os bare tage den næste hund. Sådan der. Nu har vi valgt nogle dyremotiver her. Ja. Så kan du se, så kan vi enten, vi har nogle muligheder over det, håndtere valgte mappe, det vil sige, det hele, ja, mappen, det er altså, så, ja, kan vi simpelthen tage dem alle sammen på én gang. Vi kunne have valgt alle filerne og arbejdet med dem, eller vi kan håndtere de valgte filer. Billeder. Det er altså dem, vi har sat grønne mærker, ja, ved, og det er det, det vi gerne vil. Den der. Ja. Så nu håndterer vi dem, så får man nogle muligheder. Ja. Man kan kopiere dem. Ja. Det vil sige, at man tager en kopi af dem. Det vil sige, så bliver de jo på kortet, ja, på SD-kortet, og så kommer der en kopi over og ligge et andet sted. Ja. Man kan flytte dem, så bliver de jo fjernet og sat over på kortet, fordi man flytter dem. Så bliver de fjernet fysisk derfra. Ja. Ja. Eller man kan omdøbe dem, det er, hvis vi vil give dem et andet navn, ja, hvis vi nu vil kalde dem alle sammen for hundebilleder. Ja. Eller vi kan slette dem, hvis det er nu, det kunne jo have været nogle billeder, du har valgt at sortere fra, fordi, ja, de var dårlige. Så kunne man også have slettet dem. Men det vi gerne vil nu, det er, at vi vil godt prøve at kopiere dem. Ja. Og så bliver vi spurgt herover af den lille hjælper, jamen, hvor vil du så kopiere dem hen? Jamen, jeg vil have dem over i billeder. Ja, for det er jo billeder. Har det nu været dokumenter, for, ja, eksempel? Så er det dokumenter. For, så er det jo i hvert fald et godt sted at lægge dem. Så lad os, ja, prøve at trykke på billeder. Så skal du så vælge, siger han herover, hvor du vil, hvilken mappe du vil putte dem i. Ja. Og der kunne du jo vælge bare en af de mapper, der findes i forvejen. Men, ja, vi kunne også vælge at sige, at vi vil oprette en ny mappe. Og så skrive dyrebilleder. Ja, prøv det. Og så det årstal, de var. Det var en god idé. Måske taget i. Ja, det, og det er også det, vi foreslår her, at man kalder, ja, dem, som du siger, dyrebilleder, fordi det indikerer, hvad det er. Ja. Og så et eller andet mere, måske et årstal, ja, eller en måned. Eller en måned. Så prøv, ja, bare at skrive dyrebilleder her. Der mangler lige det. Nej. Sådan der. 2014. Men ja, nu manglede der et L før. Lad os lige prøve at slette det igen, for så kan vi jo lege lige om lidt, at vi har lavet en stavefejl. Så nu har du kaldt en dyrebillede 2014. Ja. Det er et fint navn. Så siger du opret en mappe. Det er jo ikke til at holde ud at se på, at der ikke er to L. Nej. Og så nu er den mappe så valgt, kan vi, ja, se. Og så trykker du på den der, der hedder kopier til valgte mappe. Ja. Så kan du se kopiering i gang. Ja. Og nu er filerne kopieret til dyrebilleder 2014. Ja. Sådan der. Men så var der jo så det her med stavefejlen. Med stavefejlen. Så hvis du lige prøver at trykke på USB, så vi lige lukker den igen. Og så kan vi jo prøve at hoppe op i den mappe, der hedder billeder. Det var der, vi havde lagt den op. Og der kan du se, nu ligger der en mappe, der hedder dyrebilleder 2014. Så prøv at trykke på den en gang. Se, der kommer de billeder, vi havde valgt. Mm. Og nu ligger de ligger så på computeren. Men nu, ja, var det jo så det her med den mappe her, vi havde lagt dem i, at den har vi stadig forkert. Ja. Så lad os prøve at håndtere mappen så. Håndtere valgte mappe. Ja. Og hvad er det så, vi gerne vil? Ja, vi vil omdøbe mappen. Ja, så trykker du på omdøb mappen. Og så trykker du der ved L'et, der mangler. Og sætter et L mere ind. Sådan der. Vi kunne jo også vælge lige med piletasterne. Ja. Hop, hop, hop. Og så kan vi jo lige slette, og så skrive det med et stort D. Stort. Og ser det pænt ud i hvert fald. Og så siger vi omdøb. Yes. Og så siger den, mappen er nu omdøbt. Bum. Ja. Og så kan vi se, nu hedder den pænt dyrebilleder 2014. Så lærte vi også det. Så nu har vi så flyttet de her billeder fra kortet. Ja. Men det har vi ikke. Vi har kopieret dem fra kortet herover. De, ja, ligger stadigvæk på kortet. På kortet. Men nu vil vi måske godt have skabt noget plads på kortet. Ja, og have dem slettet. Så hvis vi nu lige lukker billeder igen, og så hvis du så hopper ind på så kortet. Så kører vi ind på kortet, ja. Og så tager vi, så trykker du på den der 128 igen. Ja. Som mappen hedder. Og så prøver du så kan du jo sige, vælg alle filer.
dut. Ja. Så kan du sige håndter valgte filer. Det er til sletning. Alle sammen med der. Sådan håndter valgte filer. Og så kan vi jo sige slet filer. Så sletter vi dem alle sammen. Så de bliver slettet alle sammen. Men nu er det jo også. Slet filer, så spørger den lige, er du nu helt sikker? Ja. Så trykker man slet, men lad os lade være med det, for jeg vil godt beholde billederne okay. på kortet. Men det vil man kunne gøre. Men den siger jo også, at du er ved at slette. Ja, er du helt sikker? Ja. Fordi det er jo ikke sikkert, at man er det, hvis Ej. Det er nogen fejl. Så der får man lige en ekstra chance. Yes. Godt. Så har vi jo også tidligere været inde i tekstbehandling ja. Og prøvet at skrive et dokument. Ja. Og lad os nu sige, at sådan et dokument, det vil man godt have med sig ud i byen til noget. Det kunne være, man skulle til noget undervisning. Ja. Det kunne også være, man godt ville have de her billeder, vi har taget med ud og vise ja. til søster og Kaj, eller hvem det nu skulle være. Ja. Jamen, så kan man få sådan noget her, der hedder et USB-stik, som er sådan ja. En lille harddisk, okay. så hvor man kan gemme ting på. Så hvis vi lige prøver at tage den der ud, og så putte den her i siden i stedet for. Samme sted? Nej, lidt højere op. Der er sådan to USB-porte, hedder det. Jeg skal have de her briller på igen. Ja. Sådan, ja. Og der er to? Der er to steder, ja. Så man kunne i princippet godt have to siddende i samtidig. Ja. Og den her samtidig. Men det giver ikke forvirring for? Nej, det kan den godt finde ud af. Okay. Så prøver vi at trykke på den, der hedder filhåndtering igen. Og der kan vi se, nu er det jo så dokumenter. Så lad os ja. Nu sige, at vi godt vil have et dokument, så den ligger nok inde i dokumenter. Det var og der kan du huske, der skrev vi den der invitation 65 sidst. Ja. Lad os sige, det er den, vi godt vil have ud på pinden der. Så vælger du den. Ja, vi kan godt lige se den først. Ja. Så det var den, du skrev sidst. Så hvis vi prøver at gå tilbage igen. Og så lægge den ud. Sådan der. Hvis du så vælger den på valgknappen. Sådan der. Og så siger du, håndter valgte fil. Ja. Så kan vi ligesom bestemme, hvad det er, vi vil gøre med den. Og det vil sige, at den skal derover. Den skal derover. Jamen, så kan vi jo flytte den eller kopiere den. Lad os prøve ja, at kopiere den. Er det lige den. Meget hvilken en af dem, man bruger? Nej, det er det ikke. Altså, der var det her med at kopiere. Der får du jo en kopi ud at ligge og flytte, så bliver den flyttet. Så den ikke ligger det andet sted. Ja. Så jeg vil bare kopiere. Du tager bare en kopi af den, ja. Og der kan du se, der har du jo igen en, der hedder USB. Det er den, der sidder dernede. Ja. Det er USB'en. Så den trykker du så på. Og så kan du så lægge den ind i den mappe, der hedder standard, eller du kan vælge at oprette en ny mappe. I det her tilfælde, der vælger vi bare standard. Altså, ja. Det, så ligger den bare direkte på den, ja. Uden at være placeret i en mappe. Så trykker du bare der på kopier til valgte mappe. Kopiering i gang. Sådan der. Nu ligger den der, ja. Og vi kan tage den med os. Yes. Og på samme måde, hvis det nu havde været nogle af billederne, der lå her, så kunne vi også tage den med os. Så kunne vi også have taget dem med. Yes. Og ligesom før, at vi kunne omdøbe en hel ja. Mappe af gangen her, så kan vi også gå ind og omdøbe et enkelt billede. Så hvis vi nu går ind her i ja. Dyre billeder igen, og der er jo forskellige billeder af hunde. Mm-hmm. Der er, lad os lige prøve at se den der. Ja. Er det to hunde, der kysser eller et eller andet? Jeg kan ikke rigtig se det mørke. Nej, jeg tror også, det er en hund, der... Nej, det er vist en sort hund. Ja. Ja. Men der kan man så også sige, håndter filen her. Ja. Og der, på samme måde, der kan man også sige, omdøb filer. Ja. Så det enkelte billede kan man også gå ind, i stedet for det bare hedder 2013 et eller andet. Ja, og så kalde den noget så hund. Så kan vi jo kalde den hundekys, for eksempel. Ja. Hundekys. Yes. Og så trykker vi her på omdøb ja. Filer. Så man kan gå ind og give hver enkelt billede et navn. Ja, det vil man kunne gøre. Ja. Nu vil vi prøve at gå tilbage igen, så kan du se, nu hedder den hundekys. Mm. Så er det lidt nemmere at identificere ja, dem. I stedet for den nummer. Mm. Og sådan kan man jo organisere sine billeder. Så hvis man nu har det hedder det dyre billeder her, men det kunne ja. Også hedde, hvad det hedder, vinterferie 2014 eller efterår, ja. Noget helt andet, eller ja. Sølvbryllup, guldbryllup. Man kan også vælge, lad os nu sige, at man har holdt sølvbryllup, så kunne det jo være, at man godt ville samle både talerne fra sølvbrylluppet mm. af og billederne i en mappe. Så bliver det jo sådan lidt blandet, både ja. Billeder og dokumenter. Tekster, derfor, ja. Det, man kan godt lægge billeder under dokumenter, for eksempel, og omvendt. Ja, men, og det, altså, kan men godt, det kan jo ja. Godt skabe lidt forvirring. Ja, man skal så lige huske, hvor det er, man har placeret. Ja, og der er det, at den, der hedder filhåndtering, jamen, ja. Den kan vise alle de her forskellige typer. Ja. Hvor den, der hedder musikafspiller, jamen, den viser kun, musik. Vi, og billeder, den viser ja. Kun billeder. Ja, så den der, den kan mixe. Den kan mixe det lidt, ja. Ja. Så det er sådan, man arbejder med filer. Og ja. Der er altså en rigtig god vejledning med, både den vejledning, du kan få her ved at trykke på hjælperen, mm. og i den brugervejledning, der følger med, er der også nogle forskellige scenarier ja. Forklaret i forhold til, hvordan man gør. Det er klar over men det. Men pinden her, den kan man så trække ud og lukke. Og så bare lukke. Det sammen. Og den kan man, sådan en kan man købe ind hos os. Ja, eller, det var det, jeg lige vil spørge eller i andre steder også. Fonaforretning. Ja. Netop.
Ja. Godt. Er der ellers noget, vi skulle prøve? Jo, jeg ved måske en ting. Jeg ved ikke, om du kender det, noget, der hedder Google Maps. Jo, jeg tror, jeg har set. Ja. Vores far sidder og rode med det. Ja. Jamen, det er også faktisk rigtig sjovt. Nu, sidste gang, der kiggede vi jo på det her med at bestille rejser på nettet. Ja. Men har man nu ikke mod på at skulle ud og rejse, eller har man svært ved at komme ud af sit hjem, jamen så kan man næsten tage på rejse på sådan en computer her. Ja. Så hvis vi lige prøver at trykke på den, der hedder internet der. Så herovre under transport og rejser. Ja. Der ligger der noget, der hedder Google Maps. Så står der kort i parentes. Jeg prøver at gå ind på den. Se, der får du et Danmarkskort frem. Ja. Og så kan man enten styre med musen eller med fingrene. Nu kan vi jo prøve, hvis man dobbeltklikker her på Aarhus, så zoomer man ind på Aarhus. Ja. Man kan også bruge rulle, altså hjulet her, går til at rulle med. Så kan du faktisk rulle temmelig langt ind på kortet. Nu viser det sådan satellitbilleder. Mm. Det er jo ikke, altså det er ikke det, der sker her nu. Det er nogle gamle billeder, men det viser alligevel, hvad der sker. Man kan også skifte over her, hvor der står kort. Ja. Så får man bare set vejkortet. Ja. Så det kan man også bruge til at få, du kan se, der står rutevejledning herovre. Ja. Så man kan godt planlægge en rute fra A til B, men man kan også sådan bruge det til at tage på tur, som jeg snakkede om. Så hvis vi lige prøver at slå tilbage til satellitbilledet, så kan man faktisk... nu sidste gang, der bestilte vi en rejse til Minorca. Vi kan jo prøve at se, hvordan der ser ud på Mallorca. Så hvis vi skriver Mallorca, eller Mallorca, som der er også nogen, der kalder det. RCA. RCA. Yes, tak for det. Så er der Palma de Mallorca, der bruger vi lige pilen til at blære ned og trykke på Enter. Så kan du se, så... Hovedbyen kommer vi ud til Palma de Mallorca. Nu kan man se, herover der kan man zoome lidt ind og ud, men man kan også bruge hjulet, som sagt. Så kan vi lige prøve at se, hvis vi lige skal have sådan et overbliksbillede her. Ja. Jamen, der har vi hele øen. Palma de Mallorca. Men der kan man så simpelthen zoome ind. Og hovedstaden, der ligger der, og gå ind man, i den gamle by. Og det kan man jo også bruge nu her, da vi bestilt hotel sidst. Ja. Så kan man jo lige se, hvor er det hotellet ligger. Eller, har de nu sendt mig helt ud på Lars Tønskides mark, eller ligger det faktisk centralt inde i byen, hvis det er der, man gerne vil bo? I havnemiljøet, eller hvor man vil bo, eller den gamle by. Netop. Og det, man så, det er rigtig smart her, det er det, der hedder Street View, som de har lavet. Der kan man simpelthen gå helt ned på gadeniveau og kigge sig omkring og se, hvordan der ser ud. Skal vi ikke prøve det? Enten så kan man zoome helt ind, så gør den det automatisk, eller så ham den lille gule mand, der er derovre, ham kan man... tage fat i, man kan køre pilen ind på ham, eller fingeren, og så kan man simpelthen trække ham hen et eller andet sted i gaden. Vi kan jo prøve at se herhenne. Dut. Så prøver vi at sætte ham der. Mm. Se, så kommer vi helt ned på gaden og stå. Ja. Og så kan man simpelthen tage enten med fingeren og kigge sig om på gaden. Ja, og få et indtryk af det. Det tager man simpelthen. Det er simpelthen firmaet Google, de kører simpelthen rundt med en bil med et kamera på toppen af og tager billeder af hele verden. Ja. Så der kan man simpelthen køre rundt. Ja. Så er der sådan nogle pile her, man kan bruge til at navigere. Det vil sige, man kan simpelthen trykke på en af dem. Ja. Og så kan man dreje til venstre ned ad vejen her. Så skal vi lige se, om vi kan få den til det. Så vi skal trykke på den der. Så kan vi simpelthen kigge os omkring på gaden. Så hvis man gerne vil se, hvordan der ser ud på Mallorca, så kan man simpelthen zoome ind og kigge. Ja. Og det kan man i rigtig mange, især større byer. Der er selvfølgelig nogle steder. Jeg ved, der er sådan en dejlig kyststrækning lige der udefra. Så kan vi jo prøve lige at se, hvordan kommer vi ud af det igen. Der kan vi zoome ud fra gadeplan her. Og så måske prøve. Så kan vi jo prøve at kigge herude ved. Man kan cykle den rute ind fra Palma og ud. Er det herude? Jeg mener, det er syd for, Prøver vi at tage fat i den lille mand igen. Og så trække ham ud. Og der ligger der en eller anden flot kirke. Det er den store. Men der har du i hvert fald festen. Promenaden der. Ja, det er bare der. Det er så fint. Der kommer man så cyklende ind. Ja, og der kan man så tage en tur langs kysten her. Ja, fantastisk. Så det er meget sjovt. Ja, det er det der. Og hvis man nu er interesseret i, og hvis man er på huskig, det har vi for eksempel brugt en del, jamen, så kan man også kigge sig en tur om i kvarteret i Danmark. Altså det fås også i Danmark, det her. Det er ikke kun... bolig og boligtyper og hele miljøet. Bare lige se husene og naboejendommen. Eller jeg bruger det tit, når jeg skal planlægge en rute og finde vej. Ja. Så en ting er, at man kender adressen, så kan man også lige se, om det ligger over for NATO eller hvad det er, så man kan kende det, når man kommer til stedet. Så det er sådan en meget sjov måde at gå på oplevelse i hele verden på det her. Ser ud, som om det er meget let også at arbejde med. Yes. Ja. Ellers noget, du tænker, vi skal prøve af? Ja, tror vi er ved at være... Vi er ved at være ved vejs ende. Ja, det tror jeg. Men
så tror jeg, vi runder af for den her gang og siger tak. Det her, det er det sidste udsendelse i DUS med din PC, så jeg håber da, at I har haft glæde af det og har lært noget, ellers så kan man se alle de her udsendelser igen inde på DUKA-PC's egen hjemmeside eller inde på DK4's hjemmeside på www.dk4.tv. Tak for den her gang. Hej. Tak.